barndrøm, jeg husker mest markant fra min barndom, er den, hvor jeg kører roligt op imod enden af trappen. Når jeg så endelig når til selv 113, slipper trapperne op, og jeg er nødt til at kaste mod fra dem. Normalt vil jeg så vågne bræt, før jeg ramte gulvet. Mere forundret end skræmt, men stadig langt fra formålet. Nu kender vi fleste jo godt til tommelfingerreglen. Død i drømme repræsenterer blot en omvending i sjælen. Men noget så banalt kunne du finde i en hver dagbog. Og jeg er død så mange gange siden, jeg ikke finder nye nuancer i afkrogen. I et farvetone brunt smudset sepia vision er det eneste, jeg gennemskuer nok mediernes virkning. Jeg kan huske Ingebrun, der forbandt Space Mountain til Disneyland, og hvordan sprang det snor gjort, jeg mistede min ven. 2 år til, at det skulle ske i virkeligheden, men jeg var for ung til at lægge mere i det. Det sidste jeg husker fra før min alder blev til 2 decimaler, alle mands kantsten og følelsen af, hvordan jeg falder. Og det er ikke engang rigtig drøm, bare dårlig balance. Den må jeg ikke have taget en længere uddannelse. Seksuel debut var i skyerne med en pige fra min klasse på lærerindens opfordring en time foran resten. Og jeg var endnu ikke inde i proceduren, så oplevelsen var knap så akavet som direkte syret. For hendes kropsåbninger var udskiftet med et sort hul, og jeg var mere tændt end forundret, men stadig langt fra formål. For ifølge det kyndige er sex et symbol på forenelse med i mit tilfælde skolen. Natten før jeg blev voksen fik jeg et blowjob i en bus, og således når jeg på 2 drømme om sex, som jeg kan huske. Hvilket er vand imod de gange jeg er blevet skudt. Hvis jeg ikke fik et slag for hvert valg jeg traf, burde jeg så ikke have fortrudt. Det er vel alligevel ikke logikkens hjemmebane. En af dagene ville det være originalt at nå et himmellame. For jeg har aldrig lettet, men jeg er stiget i et krater og blevet frelst af ekstraterrestriale arter.